Hej, jeg hedder Claus. Så længe jeg kan huske tilbage, har jeg altid været super omhyggelig med hver opgave, jeg skulle arbejde med. Som barn var det måske en tegning, et stykke klassisk musik på gitaren eller en opgave til skolen. Ingenting blev gjort halvt, det skulle bare være i orden. Den indstilling har jeg stadig. Det er min erfaring, at man først kan lave noget ordentligt, når man kender baggrunden. Måske er det derfor, jeg elsker at få ny viden. Jeg er typen, der dykker ned i de enkelte dele for at forstå helheden. Det passer perfekt til SEO, hvor forståelsen for de mange arrangeringsfaktorer typisk er det, der skaber resultaterne i det lange løb. SEO hjælper alle områder af online markedsføring. Det er en fornøjelse at løfte hjemmesider til bedre placeringer og flere konverteringer. Når mit arbejde får en kunde til at ligge i toppen i en søgning på Google, så har jeg det, som når en fodboldspiller scorer det afgørende mål. Typisk taler jeg med kunder flere gange dagligt, og der er ikke noget bedre, når jeg kan hjælpe en kunde med et problem og finde løsninger, der virker. Og ja, så er forresten også mig, der laver husets i særklasse bedste kaffe. Mit navn er Claus, og jeg er en del af Kumo.